På engelsk har vi 5 relativpronomener. De hedder who, whom, which, whose og that. I enkelte tilfælde kan man også bruge what som et relativpronomen. Who, whom, which og that kan oversættes til det danske som og der. Vi har lavet en oversigt med nogle huskeregler til jer. De huskeregler er f.eks. whom og who bruges kun om personer. Which bruges kun om ikke-personer, f.eks. ting eller dyr. That kan bruges om personer og ikke-personer, men kun i en defineret relativ sætning. En defineret relativ sætning, der præsenterer hvem eller hvad der snakker om. For eksempel, the ball was that was missing. Hvis vi for eksempel tager de relative pronomener who, så relative pronomener henførende stedord, som man kalder det på dansk, bruger man en bestemt type sætning til at pege tilbage på et ord i den foregående sætning. Vi har skrevet et eksempel op til jer, som er fra side 123, som hedder I would like the people who are willing to help us to report to the main desk now. Hvor at den relative sætning bliver who are willing to help us. Og ledsætning er en relativ sætning, fordi den er forbundet med et ord i den foregående sætning ved hjælp af et relativt pronomen, hvilket i den her situation bliver who. Men i det who, whom, which og that har vi under de relative pronomener, og de kan i de fleste tilfælde oversættes til det danske som og der. En definerende relativ sætning er en sætning, der er nødvendig for at forstå meningen med den sætning. Vi har for eksempel et eksempel til jer, der hedder The guy that you met at Aiden's party was here a couple of hours ago. Den relative sætning bliver så that you met at Aiden's party. Det er en relativ sætning, fordi at du vil ikke bare kunne have den sætning, der hedder The guy was here a couple of hours ago. Så vil du ikke have nogen forståelse for, hvilken dreng det var, der var til festen. Og derfor er det den relative sætning, går den ind og bliver definerende, fordi den definerer, hvilken dreng, der var til festen. En parentetisk relativ sætning er derimod en sætning, som bare giver en ekstra oplysning om personen, men som ikke er nødvendig for at forstå selve sætningen. Vi har et eksempel til jer, som hedder Lord Josiah Higgins, who died last week, was described today as a judge of great integrity. Den relative sætning i det eksempel er who died last week. Det er en relativ sætning, fordi det bliver en parentetisk relativ sætning, fordi det ikke er en information, vi har brug for at forstå selve meningen med sætningen, men det er bare en ekstra information om personen, og derfor har vi større forståelse for sætningen. Det relative pronomen that bruges kun i definerede relativsætninger. Der sættes ikke komma foran definerede relativsætninger, og derfor sætter man ikke komma foran that. Det relative pronomen whom bruges kun om en person, og når pronomen er direkte eller indirekte objekt, eller når det styres af en præposition. Dette kan være en god huskeregel, hvis man skal huske, hvornår man kan bruge whom. Et eksempel kan være, he was thinking of proposing to Fiona, whom he has known all his life. I talesprog bruges mest who. Det relative pronomen which er det eneste, som kan pege tilbage på en hel sætning, og ikke kun et ord eller et sammensat led. Når which peger tilbage på en hel sætning, svarer det til det danske ord hvilket. Et eksempel kan være, in the end he was forced to sell, which pleased his many enemies enormously. Her peger which ikke tilbage på en enkelt ord i den foregående sætning, men på hele sætningen, in the end he was forced to sell. Når which peger tilbage på en hel sætning, svarer det normalt til det danske ord hvilket, som altså i dette tilfælde vil være, hvilket glædede hans mange fjender enormt. I få tilfælde kan what fungere som et relativt pronomen. What peger altid fremad i en sætning. Et eksempel kan være, he didn't know that he was a member of the local mafia. I modsætning til andre relative pronomener peger what ikke tilbage i sætningen, men fremad. I eksemplet peger what fremad i sætningen, that he was a member of the local mafia. Adverbierne what og where kan også bruges som relative pronomener, men det er kun, hvis det, der peges tilbage til, udtrykker tid eller sted. Et eksempel kan være, this is the place where things happen to people. Her er where i sætningen det, som peger tilbage til the place. De demonstrative pronomer, som også kaldes påpegende stedord, bruges på dansk som denne og dette.
Der er 4 forskellige demonstrative pronominer: this, these, that og those. Et ægte pronomne træder i stedet for substantivet, og i vores eksempel I dreamed of flowers, and he brought me these. Så er these i stedet for substantivet. Et andet eksempel er bestemmelsesord til substantivet, hvor det går i stedet for artiklen. For eksempel vores eksempel: one of these days these books are gonna walk all the way you. Og det er these, der er i stedet for artiklen the. Når man bruger that og those, så bruger man det i forhold til afstand og tid. Og det kan se vores eksempel: those were the days. Those tager til ansat til tiden, som er days. De reflektive pronomer, som er tilbageviste steder, kaldes også ved selvformerne. De bøjes i personer og tal. I dette eksempel: he poured the wine and lit a cigarette for himself, der er det himself, der tilbageviser til he. Ofte svarer et dansk reflektivt verbum, såsom flytte sig, gifte sig, bevæge sig, skynde sig, til det engelske verbum, men uden et pronome. Som eksempel: du må hellere flytte dig, og det svarer så på engelsk til you better move. Her er nogle fejlsætninger, hvor jeg vil forklare, hvad fejlen er. Den første sætning er: he always avoided Emilie, which scared him. Who bruges som personer og which om ikke-personer. Derfor skal det være who i stedet for which. Den næste sætning lyder: who was the guy that Johanne kissed last Friday? Der må aldrig være komma foran that, derfor skal der heller ikke være komma i dette tilfælde. Den næste sætning lyder: 3,000 candidates take the course each year, of who about 1/3 are full-time. Her skal who rettes til whom. Fejlen i sætningen the teacher told the student believe in yourselves er fordi at yourselves er i flertal, og da læreren kun snakker til en elev, burde det være yourself. I sætningen these was the days er det fordi these ikke tager afstand til tid, og derfor skal det være those. Der er altså mange forskellige regler for de forskellige pronomener, og vi håber, at det her hjælper jer til en bedre forståelse af, hvornår man bruger hvad.